på kogepladen, mærker varmen boble ind igennem håndfladen. Vær præcis liv, så dum som da vi mødte hinanden. Aldrig lede efter bunden i dit springvand. Skal vi ikke bare slukke lidt for dine arm? Jeg er ikke genial, for mørket kommer frem. Og hvad skal vi egentlig nå, når vi ligger sammen? Sover tæt til det summer ind i overarm. Jeg har ikke rigtig lyst til at skifte ham. Jeg vil hellere købe en sweater, der er mindre stram. Drikker kogende kaffe i din vindueskarm. Brænder kun min tunge hver anden gang. Skal vi ikke sætte hænderne på kogepladen? Mærke varmen boble ind igennem håndfladen. Lad præcis lige så dumt som da vi mødte hinanden. Aldrig lede efter bunden i dit springvand. Og det er okay at gå helt forkert. Og det er okay ikke at passe. Og det er okay at gå lidt tid. Da vi mødtes ville vi vide alt på samme tid. Tegnestreger mellem punkterne i mit liv. Vi lå så tæt, jeg kunne smage på din mindste stil. Jeg så en helt ny verden inde i din profil. Bare drop de sidste sider i din roman. Få din piercing, som du altid gerne ville have. Spise alt det, som du gemmer i dit køleskab.